Lad os nu tage en situation, hvor du kommer til mig med en tennisalbue. Og du har måske allerede været hos lægen og prøvet at få en indsprøjtning, og du har gjort en masse forskellige ting. Så gætter jeg på, at du synes, at din krop ikke har været særlig god til at helbrede det. Men rent faktisk har den gjort en masse, men den har bare ikke været i stand til at bygge det nye op hurtigere, end du har brudt det nye ned. Og derfor oplever du betændelse, fordi betændelse det er simpelthen en del af reparationen. Det er simpelthen døde celler, som dit system er ved at flytte bort. Og det gør den via betændelse, og du har et lymfesystem, der flytter den her betændelse bort. Så hvad er det så, der gør, at den ikke kan nå at reparere det hurtigere, end du bryder det ned? Ja, det kan der være rigtig mange årsager til. En af årsagerne kan være, at du har en spænding op i nakken, som rent faktisk forhindrer dine muskler i at arbejde ordentligt. Den spænding op i nakken, den kan man sige, okay, så er det den, der skal behandles. Men det er lidt mere kompliceret måske, fordi det kan være, at du har faktisk et svar i ryggen, som gør, at din nakke spænder. Det kan være, at det svar i ryggen, det stammer faktisk fra, at dine fødder har du manglet at arbejde med dine fødder, sådan at de er stærke, så du er måske blevet lidt platfod på den ene fod, så det går indad. Så den her albue, den er faktisk resultat af noget, der er sket for lang tid siden med dine fødder. Og nu er du kommet i en situation, hvor nu kan den ikke nå det, fordi der er en masse andre faktorer, som gør, at den her albue, den ikke arbejder frit. Lad os komme tilbage til en anden ting, som gør, at du kan få ledbetændelse.